Jeg har flyttet ud til Valby, og det er dejligt. Jeg bor i sådan en lille villa-kvarter, og det mest fantastiske, det er, at jeg har lige fået en ny nabo. Og det er så sejt, fordi så kan man altid låne en kop sukker. Det ved jeg ikke, om I er klar over. Det siger jo den uskrevne nabolov. Du må ikke nægte din nabo sukker, hvis han kommer med en kop. Heller ikke selvom han gør det hver dag i en måned. Sådan er reglen. Goddag, herre nabo. Igen. Vil du tænke dig, det særste hen. Duberbedst havde lukket. Igen. Og jeg havde netop inviteret 14 mennesker på hjemmelavet karamel. Så sukker, tak. Sukker. Kan du vide, om der er grænser for, hvad man kan få i den kop? Bare kom ind. Hej nabo. Kunne jeg låne en kop kylottesteg? Ja, det er en stor kop, der mere ligner en flad tallerken. Sådan er det hjemme hos mig. Eller gå ind til fitnesspinen ved siden af og spørge om en kop knip. Jeg nåede ikke i kiosken. Jeg lover, du får igen med renter. Renter og rentes rente. Når jeg kommer tilbage, er den her kop fyldt. Jeg kan godt lide at fuck min nabo lidt op, så nogle gange så ringer jeg på hos ham med en håndfuld sukker og siger, kunne jeg låne en kop? Men Sverige er jo vores nabo, og det er jo vores naboland. Skulle vi ikke helt ærligt tage pis på dem en dag? Og så mødes alle 5,5 millioner inde på Rådhuspladsen, og så løbe over Øresundsbroen i samlet trop med kopper. Mens vi bare råber, sukker, tak som bjøtter, sukker! Og så bare se svenskerne moonwalk ind i deres eget land, mens de tænker, hvad fanden. Og så kan vi bagefter følges ned til den tyske grænse. Tyskland, det er jo vores underbord. Så bare stille os op ned ved grænsen og råbe, så skru dog ned for det tuba-lort. Det er faktisk 5 millioner, der skal op på arbejde. Bassen går lige op igennem Kruså. Og I ved jo godt, hvem Alice er, så hold op med det pis. Men jeg er